8. Okay, hvis du skal... Ja, okay. Selv lige holde. Du skal bruge en dato, ikke? Det er essentielt. Så er de her. Google S-video. S-video skal du ikke bruge. Den er lige meget. Så er der rød og hvid. Så på enden af den dassel der, sådan. På enden af dasselen, der er et USB-stik, som skal ind i din computer. Og når du køber din dassel, så får du kun dasselen, men du får også nogle installations-CD'er, som du skal installere, så du kan lave edit og optage. Okay, så skal du bruge de her, de koster måske 170 i alt. En koster måske 40 kroner eller sådan noget. Den skal have to, altså nogle female hund, hvor man kan sætte stik ind i. Og så den anden, den skal være sådan en male, som man kan sætte ind i dasselen. Og den skal du bruge 3 af. Og så skal du bruge, det koster måske 150 kroner det her. Du kan godt de her stik, og det skal være et stik, hvor det er i begge sider. Se, i den der side, der er der også 3. Og så sådan her. Okay, nu tager jeg min dassel. Okay, det første du skal gøre er, og du skal også bruge din, jeg skal lige sige, at du skal også bruge din Xbox-kabler, men den gider jeg ikke lige tage ud nu, men det er bare som om der er Xbox-kabler. Okay, så de her ind i hver farve. Så skal det se sådan her ud. Okay. Og så skal du tage den ene ende af det der dobbeltkabel. Så skal du så sætte det ind i de rigtige farver. Så for eksempel hvid er der for eksempel. Sætter man den nede i den ene af de der stik der. Sekunder. Jeg sætter dem lige i. Se. Og der er gul er der, rød er der og hvid er der. Det ved jeg, fordi jeg har gjort det mange gange. Og så skal du så tage dine Xbox-kabler. Nu leger vi lige, at den anden ende... Nu leger vi lige, at det her det er mine Xbox-kabler. Og så skal du så også sætte dem ind i de rigtige farver. Det gør jeg lige hurtigt. Så det ser sådan her ud. Og så skal det bare være... Den ene af de der skal bare være dine Xbox-kabler. Og du kan ikke gøre det med HD. Nå. Men så skal du så tage den anden ende af det der dobbeltkabel. 2 sekunder. Jeg ved godt, at vi lavede det her. Det var Xbox-kablerne, men nu siger vi bare, at Xbox-kablerne er i dasselen. Og det her, det er den anden ende. Den anden ende, den skal du så sætte ind. Der hvor du plejer at have dine Xbox-kabler inde i tv'et. Der skal du bare sætte dem ind sådan her, inde i de rigtige farver. Og så skal du så gå ind på computeren og i det Pinnacle Studio, som du får med downloadet. Altså sæt dassen i USB-stikket. Og så hvis den virker, så lyser den der grøn. Og så skal du så bare gå ind under optager. Men der er noget, som du lige skal gøre, før den virker. Det var også et problem med mig. Men det viser jeg, når jeg kommer hjem til min mor, fordi jeg har et programmet her hos min far. Men hej.